Så skal vi i dag kigge på, hvordan man får oprettet sin egen Google-konto. En Google-konto kan bruges til mange ting, blandt andet først og fremmest e-mail eller Gmail, som det også kaldes, Google Mail. Man opretter en Google-konto ved simpelthen bare at gå ind på google.com, og nu står der kok på her. Det var forslag til, så kunne man gerne komme ind her, hvor man kan indtage sin e-mailadresse for at logge på. Eller så trykker, hvis man som nu skal oprette en ny en, så trykker man opret konto. Og så skal vi lige igennem nogle ting her. Og jeg kunne kalde mig Lars Hansen, og så vil det være godt. Stav rigtigt, og Lars Hansen. Og så kommer vi til brugernavnet her. Brugernavnet er jo ligesom det, som folk skal genkende dig på. Eller rettere sagt, det er den e-mailadresse, du vil få. Det vil sige, at du skal have noget, der er let for andre folk at huske. For eksempel Peter Hansen eller Lars Hansen @gmail.com. Så det prøver vi at skrive. Lars Hansen. Så går vi videre. Der er allerede nogen, der har det her. Fordi Gmail er noget, der foregår over hele verden. Så de her 3 milliarder mennesker, der er på Gmail, jeg aner ikke, hvor mange der er, de har haft mulighed for at vælge de her. Så alle navnene eller rigtig mange navne er allerede taget. Når Lars Hansen var taget, så kunne jeg sige Lars Hansen. Er den taget? Og det er den helt sikkert. Yes, det er det også. Så foreslår du at lave Hansen Lars 53 eller Hansen L036. Der er mange muligheder. Jeg tror bare, at jeg vil gå sådan helt over i noget andet, og så vil jeg sige en 40 watts lampe. Det var så ikke taget. Her kan du sidde og i lang tid og prøve at finde en god adresse. Det er jo vigtigt, at du har en eller anden adresse, hvor når folk spørger dig. Jeg siger, hvad for en e-mailadresse har du? Jamen, jeg har 40 watts lampe. Den er måske ikke så let, men altså, jeg har peter.hansen39 @gmail.com. Selvfølgelig ligesom telefonnummer, så taster folk det ind, og så når de først har brugt det en gang, så vil det have det. Samtidig med, når du sender en e-mail til nogen, jamen, så kan de bare svare tilbage på den adresse. Så selvom du har en helt umulig en, så kan det godt lade sig gøre. Men det er også godt for en selv, selvfølgelig at kunne huske det. Så skal man have lavet en e-mail-konto. Suverænt et password. Og password, der er det jo, som det står her, brug mindst 8 tegn, undgå at bruge en adgangsfod et andet website eller noget åbenlyst, som f.eks. dit kæledyrs navn. Og der kan du trykke på for det. Men det der er i det her, det er, gælder om at have en kodeord, du selv kan huske, som folk ikke let kan gætte. Det kan du sidde og rode lidt med. Jeg tager bare og bruger den, der hedder Coca-Cola. 1, 2, 3. Og Coca-Cola gentager jeg. 1, 2, 3. Og så er det sådan med kodeord, de er rigtig gode at skrive ned, så nu går jeg herned og trykker på startknappen, og så skriver jeg lige et notesblok. Og så skriver jeg det ind her, at jeg har lavet en e-mailadresse, som hedder 40 watts lampe, og at min kode var Coca-Cola 1, 2, 3. Hvornår jeg er født? Det er jo op til jer selv, hvor ærlig man vil være. Vi tager det, der i hvert fald er vigtigt, det er, at man ikke får skrevet, at man er 1 år gammel, fordi så får man ikke lov til at oprette en Gmail-konto. Man skal have en vis alder. Så jeg tager en gang her i 70'erne. Det er altså godt. Køn. Jeg er en mand, eller jeg vil helst ikke oplyse det. Det er ikke noget, man skal oplyse. Og så går jeg videre. Jeg kan ikke huske, om man skal kunne opgive en mobiltelefon eller nuværende e-mailadresse. Det er meget rigtig god til, at I gør det, fordi mobiltelefonen, hvis I glemmer jeres kodeord, så kan I altid få tilsendt det igen. Så det er en rigtig god ting at putte mobiltelefonen ind, og en nuværende e-mailadresse, hvis man har en e-mailadresse, eller ens kone eller mand har en e-mailadresse, så i det tilfælde af, at man har glemt kodeord, så kan man få sendt en kodeord til de e-mailadresser. Jeg vil ikke anbefale, at man bruger naboer og venner, uanset om man stoler meget på dem. Det er meget besværligt, at man kl. 11 om aftenen lige pludselig har behov og skal have fat i dem, når man har glemt sin kode til sin e-mail. Så sørg for, at det er noget, der er i nærheden. Vi tager næste trin, ser om jeg får lov til at gøre det uden mobiltelefon. Så kommer der privatliv og vilkår. Og det vil jeg ikke gå igennem nu. Der står noget om, hvordan Google arbejder med de data, de informationer, du lige har givet dem her. Det kan du læse mere om andre steder på nettet. Jeg vælger at sige, at jeg accepterer, ellers får jeg simpelthen ikke lov til det. Sådan der, så er Gmail-kontoen simpelthen oprettet. Og så kigger vi videre i næste, hvordan man finder rundt i Gmail.